Advarsel. De næste 10 sekunder af denne video kan blive meget voldsomme at lytte til. Fortsæt på eget ansvar. Paloma, det skal du slet ikke blande dig i. Det kommer an på, hvad Paloma hun blander sig i. Fordi hvis hun blander sig i, at du ikke skal tage fat i din hund på den måde der, så synes jeg faktisk, Paloma hun har helt ret. Nej, det har hun virkelig ikke, Soffeloffe. Men... Jeg hedder ikke Soffeloffe. Jeg hedder Crimson. Og jeg er kendt på TikTok for at give dyrene en stemme, som de ellers ikke normalt har. Men hun er kommet i teenagealderen, og hun er halv bulldog og halv schæfer. Så altså, jeg gør jo, hvad der er nødvendigt. Jeg har været nødt til at lære, at det er sgu ikke alle hunde, der er delikate små blomster, der går i stykker af, du puster på dem, for det er min hund kraftedeme ikke. Ja, nu kan det være fuldstændig lige meget, hvor stærk du mener din hund, eller hvor delikat den er, som du siger. Du skal stadig ikke behandle dyr ordentligt. Og den måde, du tog fat i din hund på, det er ikke i orden. Hvis hun skal sammenlignes med et objekt, så er det en fucking sten. En fucking kampesten. Hun rykker sig sgu ikke. Nej, hun ligger så bare ned og skriger, når du tager fat i hende på den måde der. Når hun så synligt bevidst er trodsig, så er det, man har det, man kalder en magtkamp. Lad mig lige omformulere for dig der. Når hun så synlig og bevidst ikke forstår den kommando, som hun ikke har lært endnu, fordi jeg ikke er tydelig nok i min kommunikation, så burde jeg bruge positiv forstærkning og finde godbiderne frem og hjælpe den vej. Det ville hundene også have internt, hvis det var en flok. Fordi den her magtkamp, den går ud på, at der er en, der ikke er alfaen, som tror, den skal være det, og prøver at slås med alfaen. Og i det her tilfælde, der er det mig og min kæreste, der er alfaerne. Altså, nu vil jeg ikke blæse din boble, vel, men altså, der er lige så meget alfa i dig og din kæreste, som der er hund i en hundekiks. Og desuden, så kan du det der med at sammenligne på, hvordan de går i en hundeflok og i en ulveflok og sådan noget der, stik det op der, hvor solen den aldrig skinner, for det er ikke det samme som et ejer-hundeforhold. Det er dit ansvar at træne hunden. Det er dit ansvar at lære den lyde. Det er dit ansvar at socialisere den. Og ved du, hvordan du holder det ansvar? Gør du ved at træne den. Med positiv forstærkning, og ikke med afstraffelse. Og når hun så vælger, at nu vil hun være alfa, så er vi nødt til at sætte hende på plads. Jeg siger det lige igen, men hunden har ikke bestemt sig for, at den skal være alfa. Det er dig, der har bestemt, at du tror, at den hund har en magtkamp med dig, selvom det hele det bare handler om dårlig kommunikation. Og vi er nødt til at sætte hende på plads, så hun forstår det. Og ja, det indebærer at være nødt til at lægge hende ned på siden, lægge hende ned på ryggen. Altså...